Godt. Nu skal vi igen bestemme tangent, men nu skal vi gøre noget andet, end vi har gjort tidligere. Tidligere der havde vi en eller anden værdi for x hernede, den kaldte vi for x0. Og hvis vi så havde en funktionsforskrift, så kunne vi regne f af x0 ud, og vi kunne regne f mærke af x0 ud. Og det var de oplysninger, vi skulle bruge for at kunne bestemme tangentens ligning. Nu skal vi prøve noget andet. Nu kender vi ikke x0. Vi ved ikke, hvor vi er henne på x-aksen. Men til gengæld, så kender vi tangentens hældningskoefficient. Det vil sige, at vi kender f mærke af x. Så skal vi så finde ud af, hvor er vi henne på x-aksen. Og det gør vi så ved at sætte f mærke af x lige med den hældningskoefficient, vi kender. Løs den ligning, så får vi x0. Og vi har tidligere kigget på den funktion her, en tredjedel x i tredje minus x i anden plus 2. Den har jeg givet ind her, nu har jeg defineret den. Og hvis vi tegnede den, så den sådan her ud. Og jeg kunne godt tænke mig at bestemme en tangentligning nu, som har hældningskoefficienten minus 1. Jeg kan jo godt give mig til at gætte på sådan nogenlunde, hvor det er henne. Jeg kan i hvert fald udelukke, at det skulle være herovre et eller andet sted, for her kan jeg se, at alle tangenter har positiv hældningskoefficient, og jeg kan også se, at alle tangenter herovre har positiv hældningskoefficient. Så den ligger nok mellem en x-værdi på 0 og en x-værdi på 2. Men jeg skal finde ud af, hvor ligger det henne. Så jeg siger altså, at min hældningskoefficient, den skal være, vi kan skrive, tangentens er minus 1. Men tangentens hældningskoefficient, det er også det, vi kalder for f mærke af x. Så hvis jeg nu siger, at f mærke af x, og jeg kan da sige, mærke af x skal være lige med minus 1. Hvis Mabel kan løse den ligning, så finder den ud af, hvor er tangenthældningen minus 1 henne. Så det skal altså være en ligning, så jeg skriver solve, og så skriver jeg komma x, og så regner Mabel. Og så finder den så det, der hedder en dobbeltrod. Den siger, ja, der er to løsninger, de er til gengæld identiske, så løsningen er 1. Så den siger altså, at tangentens hældning i det her punkt er minus 1. Så jeg skynder mig at definere mit x0, det er altså 1. Så skal jeg have mit y0, men det er ligesom før, det er bare f af x0. Så y-værdien her er altså 4/3. Det passer egentlig meget godt, ikke? 1 det er her, så, og en tredjedel længere, så det er 4/3. Og så har jeg tangentens hældning. Den ved jeg i forvejen, den er lige med minus 1. Jeg skriver alligevel at for tangentens hældning er lige med minus 1. Så har jeg det, jeg havde før, eller i et tidligere eksempel, x0, y0 og at. Så skriver jeg linjens ligning op, y minus y0, lige med tangentens hældning gange x minus x0. Så får jeg det der. Der har Mabel egentlig bare sat de værdier ind, som jeg beregnede før. Nu vil jeg godt have, at den isolerer y, som det ligner noget, jeg kender. Så jeg skriver isolate. Og så skal den isolere y ud fra den ligning der, så jeg skriver komma y derinde. Trykker på enter. Så nu har Mabel regnet ud for mig, at tangentligningen i det her punkt, hvor x0 er lige med 1, den er minus 1x plus 7/3. Det kan vi så teste ved at indtaste det op, her hvor jeg plotter grafen. Så jeg siger altså, at den skal, udover plot f, så skal den også plotte minus x plus, hvor der stod dernede, 7/3. Det gør vi nu. Og der kan vi igen se, at vi får en fin tangent. Så det vi gjorde i den her opgave, det var, at vi havde en funktion. Vi vidste ikke, hvor vores x0 var. Til gengæld vidste vi, at hældningskoefficienten på tangenten skulle være minus 1. Så vi vidste, at f mærke af x skulle være minus 1. Og hvis jeg har løst den ligning her, så finder vi ud af, at den x-værdi, som giver en f mærke værdi på minus 1, den får jeg ved at sætte x til at være lige med 1. Det gør jeg så her, jeg siger
x0 lige med 1, så skal jeg beregne y-værdien til det her punkt. Det er f af x0. Jeg skal beregne tangenthældningen, den kendte jeg sådan set godt i forvejen, så jeg sætter den bare til at være minus 1, og så sætter jeg ind i tangentens ligning, og får den her ligning her.